Vi er sådan hele tiden tilknyttet studiet, sådan stille og roligt, og vores rolle er mere hele tiden at øge de studerendes evne til at tænke abstrakt, til at tænke ud af kassen, til at blive bevidst omkring, hvad deres evner er, og hvordan kan de udvikle de evner. Vi lægger det ind sådan igennem hele BD-studiet, faktisk fra når man starter på første semester til du er færdig. Jamen så er du faktisk ved at gå hen og blive sådan en form for ekspert i kreativ tænkning, og er rigtig god til at få andre til at tænke kreativt, og skabe kreative arbejdsplads. Altså for det første så prøver vi at skabe en stemning. Det kan man nok godt se. Vi har pyntet op her bagved. Og så prøver vi at køre en masse brainstorms igennem på forskellige måder, hvor vi har planlagt, at vi indimellem også vil lave nogle lege, vi vil lave noget gætter kan masse eventuelt synge lidt for ligesom at holde gejsten op. De skal være i stand til at kunne lukke sig lidt ude af de omkringliggende omgivelser, hvis det er der lige, hvor de er. De skal kunne selv styre deres proces. Hvis det er sådan, at de føler, at lige nu, der kan vi kan ikke arbejde lige nu og her i det her rum her, jamen, så må de jo tage en beslutning om måske at gå ud i et andet rum, eller skal vi dække vores spor af, eller andet. Det er jo en klokke et stykke tid. Hvad er det? Det er sådan ting, de skal mærke det her kreative kaos, som vi kalder det. Den der wow-oplevelse. Man kan sige, at vi får nogle tossede idéer tit og ofte. Når man kører stemningen helt op, så får vi meget mærkeligt der. Men det er tit og ofte, når vi kan hive noget konstruktivt ud af. Så det vi gør i vores gruppe, det er, at vi hiver stemningen meget langt op. Og så siger folk jo egentlig bare, hvad de tænker på, når man er deroppe i den stemning. Altså, vi skulle gerne komme frem til et koncept allerede i dag. Så måske bygge lidt videre på det i morgen. Det håber vi i hvert fald på, så skulle vi gerne have lavet noget mere vidensindsamling omkring den teknologi, der så eventuelt ligger bag ved det. I hvert fald sat os som mål, at vi skal komme med et produkt, som kan realiseres. Det skal være realistisk. Vi er ikke blevet helt enige om det skal være der. Vi kæmper for, at det kan blive det hus der, men det ikke være urealistisk. Vi er længere, end jeg havde forventet nu. Vi sidder allerede ved at lave en fremlæggelse af de ting, vi er kommet ned til. Vi arbejder blandt andet med videokonferencer, og det der minder om det, vi snakker om, det koster 1,7 millioner. Det skulle gerne være billigere, når vi laver det. Evnen til at være kreativ nærmest på kommando, det er en helt grundlæggende byggesten i hele UPD-uddannelsen. Og det er noget, de kan bruge både her på studiet, når de laver projekter, men så sandelig også, når de går ud i virksomhederne og skal løse svære opgaver eller starte egen virksomhed. Så er det helt afgørende kompetencer at kan være kreativ og kan få andre til at være kreative.